ring 19 91 75 46 og meld dig ind i hæren. Yes! Jamen, du har meldt dig ind i hæren. Hvorfor egentlig? Det kunne være sjovt at prøve jo. Sjovt. Synes du, det er sjovt, at millioner af mennesker dør på grund af krig? Nej, selvfølgelig ikke. Jo, men... Mens du står der og siger, men kunne du allerede have gjort en forskel? Jo, men du spurgte jo. Men der er ikke mere tid til at vagten. 50 hårde svedende armbøjninger lige nu. 50? Hey, det stod der altså ikke noget om brochuren. Okay, jeg kan snart ikke klare det mere. Hvad mener du? Götz, kan du huske en lille overfed knægt med lyst hår, da du var lille? Jo, men det var John. Men hvor ved du fra, at jeg kender en overfed? Sagen er, at jeg ikke er den, du tror, jeg er, men at jeg er en, du kendte. Far? Er det dig? Du kan fandme tro, at jeg ikke er din far. Nå? Hallo? Jeg er John, den lille overfede knægt fra landsbyen. Ja, John. Ham kan jeg da godt huske. Ja, for fanden, jeg står lige her. Ja, Götz. Som du ser, så har jeg lavet det et job. Fordi jeg har prøvet en masse andre ting. Og da jeg fandt ud af, at jeg ikke duede til andet, så bliver jeg nødt til det. Hvor har han dog savnet dig? Luk nu røven, mand. Jeg er stadig i uniform, ikke? Jamen, da jeg blev fri fra den fucking skole der, ikke? Så blev jeg sluttet med at få at blive advokat. Men jeg kunne sgu ikke finde ud af at binde det fucking slips. Så jeg satte mig egentlig ned og tænkte mig rigtig grundigt om. Og så begyndte jeg faktisk som avisbud. Men da jeg synes det var så hårdt, så blev jeg så træt, at jeg må hvile mig, ikke? Og så, så kom chefen sgu. Og det var sgu ikke så god timing. Da jeg så blev fyret. Du er fyret! Blev jeg gartner. Men det synes jeg var alt for kedeligt. Og man blev så beskidt hele tiden. Det var fandme ikke til at holde ud. Altså, men ja. Så var det jo det. Altså, jeg så startede det her job. Og det gik sgu egentlig meget fint, indtil du kom. Jamen, og her har jeg det sgu meget dejligt. Ja, det kan jeg høre. Ja, hvorfor sendte du ikke et brev? Det ved jeg sgu da ikke. Skal vi gå en tur? Det kan vi godt.